det ser helt normalt ud. Det er blevet klipper. Det kan man også se noget spidsen, ikke? Det er sådan mere... Normalt er det sådan helt sådan svalget, så det er sådan mere. Men jeg sagde også, at du skulle... Hej alle sammen! Jeg hedder Emma. Så er vi fri på skole, hva'? Det er så dejligt. Skal vi komme hjem og slappe af? Nå, det her er rigtig dejligt. Jeg kan godt lide skole sådan noget, men jeg rækker ikke hånden op så meget, fordi jeg synes det. Og så er jeg også bange for at svare forkert. Og så her, nu skal vi synge en lille sang også.